Hej, jeg hedder Niels Lyck, og jeg arbejder med solvarme i firmaet Varmt Vand fra Solen. Det, der driver mig, det er at lave solvarmeanlæg, som henter rigtig meget ud af solvarmen, samtidig med, at de er til at betale for almindelige mennesker. For de fleste mennesker, så drejer det sig imidlertid også om at finde ud af, jamen, hvad for et anlæg passer til mit hus, hvad passer til mit behov. Solarboksen er en kompakt unit, som styrer hele dit samlede varmeanlæg og sørger for, at solvarmen har første prioritet, sådan at hvis der er solenergi, så er der ikke noget fyr eller noget andet, der kører. Boksen ser sådan her ud. I lågen sidder styringen, og på bagpladen er så hele al rørføringen monteret. Og funktionsprincippet det er sådan, at i det øjeblik du tænder for vandet i køkkenet eller i badeværelset, så strømmer der koldt vand ind igennem den her rustfri pladeveksleres plader. Og det mærker styringen, og så pumper den så energi fra toppen af bufferen ind i veksleren. Sådan at den udgangstemperatur, altså det varme vand du får ud, det har præcis den temperatur, som vi har indstillet, og som du selv kan ændre på, hvis du har lyst. Hjertet i sådan et anlæg med en solarboks, det er det, som jeg kalder buffertanken, eller akkumuleringstanken. Det er en stor beholder fra 500 liter og op efter, som simpelthen indeholder varmeanlægsvand. Når man har et varmeanlæg, så skal man bruge en buffer, som sagt, og solarboksen, og så skal man bruge en varmekilde. Og det kan være alt fra automatisk fyr, altså oliefyr, gasfyr. Det kan være et brændefyr, hvor du selv fylder brænde ind. Og det kan være en varmepumpe, en masseovn.